Hej så. Så det her, det er en optagelse, hvor jeg lige vil prøve at gennemgå lidt den her webpuzzle, som jeg har sat sammen. Jeg har brugt, ja, altså den har egentlig været oppe i et stykke tid. Jeg har brugt et par måneder på at sætte den sammen, men der er ikke kommet helt den aktivitet omkring hjemmesiden, som jeg måske havde håbet på. Måske det er min egen skyld, at jeg ikke har prøvet at reklamere den nok, men nu prøver jeg så lige at lave en lille YouTube-video til at prøve at sætte noget vind den her vej, og prøve måske at skabe en eller anden interesse for folk, der måske kunne have lysten til at prøve. Den er rettet mod måske lidt mere tekniske personer, som, som måske har prøvet før nogle lignende ting, men sådan set alle kan forsøge sig med at prøve den af. Så ja. I har måske nogle af jer set Rullivers kodejagte. Der har lavet 5 af dem, og det er på en måde lidt inspireret dem. Men der er også taget inspiration fra mange andre lignende webpuzzles, som der er blevet lavet i tiden. Så der er 25 trin i alt, og hjemmesiden den hedder kvikt.eu. Og selve tingen her, den hedder bare kvikt. Altså det at være kvik. Så hvis du er kvik, så kan du løse den. Hvis du ikke er kvik, så kan du prøve dig frem, men jeg tror ikke, du kan komme hele vejen igennem i hvert fald. Men altid give det et skud, ikke? Det er jo forsøget, der tæller. Så når man kommer ind på hjemmesiden, så starter man her. Og der er lige den her profilboks herovre, hvor man lige skal logge ind til at starte med. Hvis man ikke har en konto, så kan man trykke her for at logge ind. Så skal man bare skrive et brugernavn og et kodeord, og så kan man så lave en konto. Der er ikke noget mailregistrering endnu. Jeg satser på, at der ikke er for meget, for mange, der kommer til at abuse lortet og sådan noget. Så jeg håber, at det er... vi kører lidt en old school tilgang her. Så, og så kan man så logge ind her, og jeg har lige lavet en lille testebrug, så jeg lige kan vise det hele first hand. Så der var et Hall of Fame her, og der kan du komme op, hvis det er, at du kan klare alle 25 trin. Så går du op her, og så så kan alle, der besøger hjemmesiden, så se, at du er fandme skarp. Så ja. Det allerførste trin, trin 1, det er det her. Jeg kommer ikke til at løse trinene, fordi det er selvfølgelig meningen, at det skal man selv gøre. Hvis jeg laver en video, der viser alle svarene, så er der jo ikke noget sjovt i det, kan man sige. Og så kan alle jo bare gå ind og kopiere de svar. Så jeg kommer bare lige til at vise dem, og så kommer jeg til at klippe lidt i det, hvor jeg går videre til de næste. Så jeg kommer til at vise alle trinene for jer, men jeg kommer ikke til at beskrive dem mega grundigt, fordi at det er jo ligesom meningen, at man selv skal det, og jeg kommer i hvert fald heller ikke til at svare. Så jeg kommer selvfølgelig til at beskrive de mest åbenlyse ting. Så jeg tænker, at de fleste kan godt se her, det er en 2 dele af en QR-kode, der er klippet over og roteret lidt rundt. Så ja, der skal man så ligesom finde ud af, hvert trin, de præsenterer ligesom et eller andet til brugeren, som man skal bruge til at finde et svar. Og det svar, det skal man så skrive ind i den her boks heroppe. Der er også nogle visse trin, hvor det er, at man skal lave nogle andre ting, blandt andet en masse ting, man skal krydse af, eller man skal svare på flere ting i flere bokse. Men i de fleste trin, der er det bare sådan en enkelt svar her. Jeg er nu gået videre til trin 2, og man kan jo se herover i siden her, der kan man vælge, hvilket trin man kan gå til, så man kan gå frem og tilbage mellem trinene. Nu vil jeg ikke lige selvfølgelig gå tilbage til trin 1, fordi at når man har svar på trin, så vil der stå her i boksen, hvad det rigtige svar er. Så hvis jeg går tilbage, så kommer man selvfølgelig til at afsløre, hvad det er. Så det gør jeg ikke, men man kan gå frem og tilbage her mellem de trin, eller de foregående trin, og det trin, man er nået til. Og så står der så også her, hvad man er nået til. Så det næste spørgsmål, det er, i den følge, hvor metro er det 13. led, der er det 12. led i følgen. Så det er sådan en slags sekvensspørgsmål. Det minder måske lidt om stifinder, hvis nogen af jer har prøvet det. Det er også sådan en slags webpuzzle, hvor det er, at man får præsenteret et indeks og et hint, og så skal man så finde ud af, hvilken sekvens det hint indgår i den, eller på den indeksplads, og så skal man finde ud af, hvad det næste er. Så det har jeg taget lidt inspiration derfra. Og man kan se også i de her spørgsmål, eller i de her trin her, hvor der er et enkelt svar, så kan man så se længden af det svar. Så ja, hvis man, så kan man
måske udelukke nogle tanker, man har haft, hvis det er helt galt, hvis det ikke passer overens med længden af det svar, man skal angive. Så er jeg nødt til trin 3, og her er der en lille lidt mere. Der står, find en fællesnævner, og her er et bogstav i hver række, og dan et ord langs sidste kolonne. Så det tyder jo ligesom på, at hver række de har en eller anden ting til fælles, som man skal forsøge at finde frem til. I 3 af rækkerne, der er det bare forskellige ord. Tallerken, billede, chili, dollar, vindmølle. Aldrig underligt, særdeles ikke heldigvis. Og så ligner det egentlig bare lidt nogle tilfældige bogstaver her. Så er der noget med nogle tal og nogle flag og nogle dyr. Og så skal man så finde ud af, hvad har de til fælles. Og det kan være alt. Altså, det kan være hvad som helst. Det må man selv finde ud af. Selvfølgelig er de første trin her, de bliver jo gradvist sværere. Altså de første trin er ment til ikke at være mega svære, og de skal kunne laves af de fleste personer. Så hvis man lige tænker sig om, så bør man kunne være i stand til at finde frem til svaret, i hvert fald på de første. Og det kræver ikke nogen teknisk forståelse for forskellige koncepter og emner. Så ja, der skal man selvfølgelig, der er jo 6 rækker i alt, så det er et ord på 6 bogstaver langt, som man skal konstruere her. Så er vi nået til trin 4, og det er lidt en anden stilart. I stedet for, at man bare skal svare på eller i stedet for, at man bare skal give et enkelt svar, jamen så er der her en masse bokse, og en lille sætning, der står ved hver boks, og så kan man så ligesom krydse af her. Og det er lidt en slags vildkatten-stil her, hvor det er, at man får en masse spørgsmål omkring det billede hernede, og så må man så se, hvor gode øjne man har, og hvor god man er til at skabe overblik og kunne finde de ting, og kunne konkludere ting ud fra beskrivelserne her. Så der kræver det en komplet, afkrydsning af de rigtige. Så hvis man har en for meget eller en for lidt, jamen så kommer man ikke videre, og der står ikke noget sted, hvor mange der skal krydses af, og hvor mange man mangler. Så det må man helt selv finde ud af. Så man skal sørge for at have tungen i munden, og hvis man krydser noget af, så skal man være 100% sikker på, at det faktisk er rigtigt, at det skal krydses af eller ej. Og selvfølgelig et kryds af, det hvis det er den beskrivelse, den er sand. Så der er både sande og falske statements her. Så er vi ved trin 5, og den her minder måske eller den ligner i hvert fald måske lidt den samme som trin 3, hvor det er, at man har en form for tabel. Og det er også en tabel, og man får en lille guide her på, hvordan man skal aflæse den her tabel her. Fordi man skal gå og aflæse et ord ud fra de bogstaver, man ser her. Og så ser man så en masse billeder fra begivenheder i den første kolonne i hver række. Så og der står så en beskrivelse af her, hvordan man skal aflæse den, som sagt. Så, vertikalt, kronologisk, horisontalt, venstre mod højre. Og hvordan det skal så forstås og udføres, det må I jo selv finde ud af, men det står i hvert fald her, hvordan man skal gøre det. Så må I se, om I er i stand til at kunne følge den guide. Så, men ja, der er i hvert fald noget med kronologi, og hvis med historie, så er der noget med nogle kronologiske tidslinjer. Og hvis der er en masse begivenheder her, så betyder det nok, at man på den her måde skal finde ud af, hvornår de ting er sket, og i hvilken rækkefølge. Eftersom man ligesom skal aflæse et ord i en bestemt rækkefølge. Så er vi nået til trin 6, og det her, det er en lydfil, og nu ved jeg ikke, om jeg har lyst til at spille den, fordi at den er meget høj. Ja, det gider jeg simpelthen ikke. Det er en masse støj, den viser, så hvis man har set nogle af Brolivers kodejagter, så i hvert fald nogle af de tidligere, så får man måske en idé med det samme om, hvad man skal gøre her. Men der er lidt et lille twist, fordi at det vil jeg så ikke fortælle, men det har noget at gøre med det hint heroppe, mono eller stereo, ikke? Og der skal man vide noget omkring, hvordan lydbånd det fungerer, hvordan et lydklip, det kan, hvordan lyd det består i både et venstre og et højre
højre øre, eller begge på samme tid. Så ja. Og det vil så, ja, så kan man så putte det ind i et bestemt program måske, og gøre, eller på en anden måde kunne aflæse den lyd her. Nu siger jeg ikke mere. Ja. Så er jeg nået til trin 7 her, og det er den første af sådan en slags liste af hints, som der skal bidrage til et ord. Og ja, nu hvis man lige er kvik her, som man selvfølgelig skal være for at kunne løse kvik, så er der 14 elementer her, og det ord, man skal skrive, eller indtage som svar, det består af 14 bogstaver. Så måske giver hver af de her elementer et bogstav, et tegn, man skal bruge til det ord, man skal danne. Det er blot en idé, men det kan måske ikke meget god mening. Så alle de ledetråde her, det kan måske på en eller anden måde bidrage til et bogstav. Prøv at se, om I kan finde ud af, hvilket. Så er vi nået til trin 8. Og trin 8, det ser måske umiddelbart rimelig tomt ud. Der står X, og så står der så en snabelag, kvikt og sådan en masse tal. Og hvis man ikke har levet under en sten, så burde det rimelig hurtigt gå op for en, at det her det selvfølgelig er det sociale medie Twitter, og, eller X, som er tidligere Twitter, og man skal fatte den her profil her. Så det tillader mig lige at spoile, eller hvad man siger, fordi det tænker, at det er så åbenlyst. Når man så finder den profil herinde, jamen så er der en masse forskellige posts, der bliver lavet med et bogstav og en lille beskrivelse. Og man skal så finde ud af, hvordan det samlet set kan danne et ord. Det må man finde ud af. Der er jo mange flere posts, end der er bogstaver her, så måske er der nogen, der er rigtige, måske er der nogen, der er forkerte. Hvem ved? Så er vi nået til trin 9, og til jer, der allerede har kommet forbi trin 9, fordi der er faktisk et par stykker, der allerede er kommet så langt, jamen så er det faktisk et nyt trin, der blev lavet, fordi det, der var tidligere, det var lidt for svært, så det er faktisk fjernet og lavet til det her nye trin 9 i stedet for. Så man får et spørgsmål, der hedder, hvad mangler der? Og så får man så en liste på 28 ord. Så der er en liste her, der består af de her ord, men det består så af, eller det indeholder så endnu et ord, fordi der står ligesom, der er noget, der mangler. Så man skal finde ud af, hvad er det manglende ord i den liste her. I øvrigt for alle de her trin her, hvor der er sådan en liste her, der, når man reloader, der bliver rækkefølgen ændret. Så rækkefølgen, den er altså ikke entydig, og den betyder altså ikke nødvendigvis noget i de her trin her. Så det er altså noget, man selv skal finde ud af til sidst. Om det er et anagram, eller om det er noget helt andet. Det må I selv sidde og rode med. Så er vi nået til trin 10, og det her trin, det har lige en lidt lang beskrivelse, så der skal man lige have tungen i munden for at gribe det hele an, men jeg tænker lige hurtigt at læse den op. Så 12 danske byer skal findes på det danske tognet. Byerne indgår i en sammenhængende rute rundt i landet, og ruten starter og slutter i de 2 af de 12 byer, som ligger længst muligt fra hinanden målt langs det danske tognet, og starter i den nordligste af disse 2 byer. Mellem disse punkter følger ruten den kortest mulige vej gennem alle byerne, og man kører aldrig igennem den samme by mere end 1 gang på ruten. Du skal identificere ruten og dens rækkefølge. Som andre ord indtil videre, hvad der er blevet beskrevet, det er, at man får 12 byer, og de er alle sammen en del af det danske tognet, og så skal man så finde ud af, hvilken rute man så skal køre på det danske tognet for at komme forbi alle disse byer. Og der er så nogle betingelser for, hvordan den her rute her, den ligesom skal foregå. Hver by på det danske tognet har en tilknyttet stationskode, der kan findes i det vedhæftede ark, som der er hernede i det her link her. Toget stopper ved alle 12 stationer i de vedhæftede byer. Hvert stop udregnes en nøgle,
og det gøres ved at tage summen af stationskoden fra tidligere stop og stationskoden fra nuværende stop. Men det kræver så, at den første by på ruten har sin egen stationskode som nøgle, fordi der er selvfølgelig ikke nogen tidligere by. Overstiger nøglen alfabetets størrelse, jamen, så trækker alfabetets størrelse fra, og man ser, at det her det også kaldes at arbejde i modulo 29, og så lige plus 1 for at undgå 0-indekset. Hver nøgle fra de 12 byer giver et bogstav. Nøglen svarer til indekset af det tilhørende bogstav i det danske alfabet. Bogstaven danner et ord, som er dit svar. Så med andre ord, alle de 12 hits hernede, de svarer hver især til en eller anden dansk by, og så skal man så kunne konstruere en rute, som man selvfølgelig først kan, efter man har fundet alle de 12 byer, hvorefter man så kan lave de operationer for at aflæse et eller andet ord ud fra de bogstaver fra alle de 12 byer. Men ja, det er vigtigt lige at bide mærke i det der med, at det kræver ligesom, at man først finder alle de 12 byer, før man overhovedet kan begynde at lave ruten. Fordi at den måde, som det ligesom, ja, som det ligesom foregår på, der kan man ikke bare starte midt i en rute, og så få nogle ord, der giver mening. Man skal, man skal finde hele ruten først. Så ja, der er en masse forskellige ting her, der giver en dansk by, så prøv at se, om I kan finde den, og måske bor I i en af dem. Så er det trin 11, og trin 11, den er rimelig simpel, i hvert fald i forhold til, hvad man får givet. Der er blot en lydfil her, og det er noget musik. Jeg skruer lige ned her. Men, det er en 28 minutter lang lydfil med en masse forskellige sange i forlængelse. Så jeg har ikke lyst til at sige mere i forhold til, hvad det er, man skal, men endnu et hint. Gullivers kodejagt. Ja, der er noget med at på en eller anden måde kunne se mere omkring en fil, end hvad man allerførst lige får øje på. Og vide, at der gemmer sig måske et par detaljer omkring den fil, hvis man kigger de rigtige steder. Så er det tid til trin 12, og trin 12, der får man et link til et Google Docs-dokument. Og når man åbner det Google Docs-dokument, så møder man en masse sider, der umiddelbart bare består af en masse volapyk. Og ja, nu starter jeg lige over her. Jeg gider ikke at kigge på det grundigt, fordi at ja, det er der er en masse lort her. Så prøv at se, om I kan finde ud af at tyde, hvad man skal bruge her. Måske skal man ikke bruge det hele. Måske er det bare tænkt til at vildlede. Fordi at umiddelbart så ligner alle de her ting her fuldstændig urelateret til hinanden. Så for lige at markere her, der står også i titlen, er du kvik af en rød sild? Så er du i stand til at kunne se bort fra alle de røde sild, alle de red herrings, der står? Eller er det red herrings? Er det faktisk ting, du skal bruge? Jamen, det må du selv finde ud af. Så er det trin 13, og trin 13, den lyder som følger. 12 unikke naturlige tal skal findes, og med naturlige tal, så menes det altså positive hele tal. Så altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv. For hvert af disse tal betragtes en delmængde som tallets primfaktor. Lad mængden U bestå af at sammenlægge alle disse 12 delmængder. Og middelværdien af elementerne i U afrundet til 3 decimaler er dit svar. Så der kræver måske lidt matematisk forståelse for, hvad der egentlig bliver spurgt her. Hvis man er i tvivl, så kan man jo altid enten google sig frem til det, eller eventuelt spørge ChatGPT. Den er rigtig god til at formulere det enkelt, hvis man er i tvivl. Så, men ligesom tidligere, og ligesom der står her i beskrivelsen, så er alle de her hints her, de viser, eller de skal afkodes på en eller anden måde til et tal, og så skal man lave en bestemt operation for hver af disse tal, og ja, til sidst så lave en samlet operation for alle disse 12 operationer, som giver svaret. Så men der er blandt andet noget Sudoku, noget Geomora, noget Spotify-koder, noget
Og nogle andre ting, det vil jeg kigge for meget ind på. Det skal I jo selv finde ud af. Så er jeg nået til trin 15, og hvis du har lagt mærke til det, så har jeg faktisk sprunget over trin 14, og det er fordi, at den er jeg skal passe på med ikke at afsløre noget, lad mig bare sige det sådan. Og hvis jeg forklarer for meget omkring trin 14, så kan jeg godt komme til at afsløre noget. Så umiddelbart ser trin 14 meget tom ud, men det må I selv finde ud af, hvad der er at finde ud af på det slide, når man siger det trin. Så det er til trin 15, og det er fuldstændig modsat. Det er en masse rod, umiddelbart ligner det. Jeg beklager mine vrøvlende naboer, står der først og fremmest. Prøv at se bort fra deres volapyk. Biblioteket råder stort, men nøje skal du stadig kigge. Så der er en lille tekst, der ja, der lige forklarer lidt omkring måske, hvad det er, at det har noget at gøre. Og så er der så en lang streng med fuldstændig meningsløs tekst. Så er der så 1, 3, 29 og 161. Og jeg kan sådan ikke forklare mere, uden at jeg kommer til at afsløre, hvad det her det egentlig er. Det må jeg selv finde ud af, men hintet, eller det her heroppe, det er et hint til hvad det her det overhovedet er for noget, og hvordan man på en eller anden måde kunne komme videre herfra og finde frem til et svar. Så ja, prøv at undersøge lidt omkring det her med især bibliotek og vrøvlende naboer. Det er nogle ord, der særligt måske kan hinte til, hvad det her det drejer sig om. Så er vi ved trin 16, og det her det er en kartografisk opgave, hvor man på et kort ligesom skal lave nogle geometriske konstruktioner og udregninger. Så der står 8 lokationer skal findes på Mercator-projektionen. Lokationerne udspænder kartografisk en irregulær konveks oktagon. For hver 3 på hinanden følgende hjørner dannes en cirkel. De 2 største af de 8 cirkler overlapper hinanden i et område. Lokaliser tyngdepunktet af dette område. Hvilken provins i det pågældende land havner lokationen i? Så altså man får 8 hint, som hver især skal ligesom hinter til en eller anden bestemt lokation. Det kan være en by, eller et område, eller et sted, eller noget som helst sted i verden. Og så skal man så ligesom lave de operationer, der står her. Og så havner man så i en provins i et eller andet land, som så svarer på et opgave. Så ja, umiddelbart rimelig nem at forstå, men måske kan hentene være lidt svære at finde frem til, hvor hen i verdenen det er. Samtidig så kan det måske være lidt svært at lave det her ordentligt, lige forstå, hvordan man gør det. Men jeg kan anbefale at bruge GeoGebra, så vil jeg ikke sige mere. Så er vi nået til trin 17, og det er faktisk et rigtig sjovt trin, synes jeg selv. Det er lidt en form for krydsordstil, men hvor det ikke er sådan et slags bræt, man skal spille på, men bare man får nogle hints, og så skal man så komme med et svar. Så der står, du får 45 modaler, der hver især er ledtråd til et ord. Hypotetiske eksempler kunne være dizzy, som altså er en bestemt slags fløjte. Så lige finder her. Og der svarer så et blæseinstrument. Så dizzy, det refererer altså til blæseinstrument, som så er svaret. Eller UI, som altså skal forstås som UI, der er en forkortelse for brugerflade. Bemærk, at kun tydelige enævner er angivet med stort forbogstav, og en tekstledtråd kan dermed godt stå med småt, selvom det refererede ord består af versaler. For at klare det trin skal du have mindst 35 rigtige. Du bestemmer selv hvilke, kun dem der løser alle 5 for rigtigt, får en notering for særlig indsats på Hall of Fame. Så der er altså 45 ledetråde her, rigtig, rigtig mange. Og man skal altså finde mindst 35 af dem. Det er altså, nogle af dem kan være lidt svære, og det er sådan lidt forskellige i forhold til, hvor man har sine kompetencer henne. Derfor forventes det ikke, at man kan svare på dem alle, men at man bare mindst har 35 rigtige.
Så det er en masse kryptiske hints. Lecture Downgrade, J227G, Bordeaux, Impact Gaslin, Lom Ipsum. En masse. Der er også nogle billeder og nogle videoer og nogle lydfiler iblandt. Så ja. Prøv at se, hvor mange I kan få. Se, om I kan få mindst 35. Det er ikke nemt, men det skal også være lidt udfordrende for at være sjovt. Så er vi nået til trin 18, og der er ikke så meget at sige her, andet end man får et lille gitter her, og jeg kan sige, at svaret har ikke noget med gitteret at gøre i sig selv, men man kan finde en vej videre til et sted, hvor man kan finde svaret ved det her gitter her. Så prøv at tænke lidt om, prøv måske at finde ud af, hvad steganografi er for noget, og hvordan man måske kan gemme beskeder i billeder. Så har vi trin 19, og bemærk, at vi er snart ved at være i vejs ende, 1925, så vi er altså i den svære ende nu, så trinene skal helst have en vis sværhedsgrad, ikke? Så det er ikke noget, man bare lige laver på en halv time. Det er noget, man skal tænke rimelig dybt igennem. Men her, det er måske en af de lidt mindre svære, lidt nemmere i forhold til, hvorhen den nu er. Altså, at det er en af de sidste trods alt, ikke? Så der står NFSG, IV, danske havfrode, og så en masse tal separeret med kolon. Så hvad kan det betyde? Hvis I har set Cicada 3-01 eller fulgt med i den webpuzzle tilbage i 2012, 13 og 14, som jeg husker det, jamen så vil I måske hurtigt kunne gætte, hvad det her skal betyde, og hvordan man skal gribe det her an. Så, men ellers så prøv at tænke jer lidt om, og måske finde ud af, hvad det her det betyder. Og så efterfølgende giver det her måske mening. Så er vi ved trin 20, og det her det er en lidt anderledes form for opgave eller trin. Det er i stedet en slags figurer, eller der er en masse figurer egentlig, men det er et slags system, som man skal afkode, hvor at, de her cirkler, de hver især skal forstås på en bestemt måde. Ja, den kan måske være lidt tricky, og lige hvordan man skal afkode det først og fremmest, fordi hvad fanden betyder, hvorfor er der ikke det samme antal af cirkler i hver boks, og hvorfor er der nogen, der er grønne, og hvorfor nogen, der er røde? Og måske lægger I mærke til hurtigt, at alle de grønne, jamen, de er først, og de røde, de er til sidst. Og hvis der er grønne, så er der ikke røde, og omvendt, hvis der er røde, så er der ikke grønne. Og alle bokse har enten grøn eller rød, det er ikke kun sorte. Så hvad kan det måske betyde? Prøv at tænke om. Så er vi ved trin 21, og det her, det kunne jeg forestille mig, at der er nogen, der synes er rigtig spændende. Det er noget, der hedder OSINT, eller i hvert fald en del af noget, der hedder OSINT, hvor der står, at du får et billede taget af et sikkerhedskamera fra en dansk havn, og så skal man svare på følgende opgaver. Opgave 1. Der er monteret et tømningsanlæg på siden af molen, afgrænset af den røde boks. Hvilken model er anlægget? Så som man kan se her på billedet, så er der en lille rød boks herovre på den her mole her. Og så spørger den sådan så simpelt, hvilken model er anlægget. Opgave 2. Hvilken producent har lavet havnens offentlige wifi-netværk? Så især nummer 2, den kan måske virke lidt ubegribelig. Hvordan skal man lige starte, ikke? Men prøv først og fremmest at finde ud af, hvor er det her billede taget henne. Og så se, hvilke informationer kan man få online fra lokationer udelukkende. Blandt andet sådan noget som wifi-netværk og SSID's. Og så siger jeg heller ikke mere. Men det er jo OSINT, så det går ud på, at man skal få al den information, man kan udelukkende offentligt, der er frit tilgængeligt. Så selvfølgelig, det kræver ikke, at man skal kunne hacke noget som helst. Det vil jeg selvfølgelig ikke stå inden for. Men alt, der er tilgængeligt online, det kan bruges til at svare på den her opgave. Så er vi ved trin 22, og her får man 10 hints og et ord på 10
bogstaver, så endnu en gang er det nok noget med, at hvert hint giver et eller andet bogstav. Til gengæld kan jeg så sige, at hvert hint, det er faktisk en lokation. Ja, en lokation i verden. Men den lokation skal så svare til et bogstav. Så prøv at se, hvordan det kan lade sig gøre, og hvilke systemer, hvor det giver mening, at en lokation, det er et bogstav. Ja. Og det er lidt nogle kryptiske hints måske, men prøv at se, om I kan finde ud af, hvorhen i verden de refererer til. Så har vi trin 23, og her får du udelukkende en lydfil og en streng af tekst, der umiddelbart ser meget mærkelig ud. Men et spørgsmålstegn, så det er måske faktisk et spørgsmål, det her. Men det er jo tydeligvis ikke dansk, så et spørgsmål på den andet sprog. Og man får en lydfil af en samtale på et eller andet sprog. Så måske er de to sprog det samme. Så prøv at finde ud af, hvad sproget det er, og hvad der bliver sagt i den her lydfil, og hvad spørgsmål det så er, og prøv at svare på det spørgsmål. Så ja. Så får I klart det trin. Så har vi trin 17. Nej, ikke trin 17, trin 24. Nu kigger jeg lige her. Ja, nu får man et gitter af 5x5 bræt her-agtigt, hvor det er, at der er en masse tal på. Nogle kæmpe store, faktisk er alle rimelig store, og nogle er endnu større. Så, og så en masse volapyk umiddelbart ligner det her, men det er nogle ciffertekster, der er enkrypteret på en eller anden måde igennem det bræt her. Man kan bruge det her bræt her til at dekryptere den tekst heroppe til noget, der giver mening, og måske til et spørgsmål, der kan besvares som det svar, der skal angives. Så men på en eller anden måde prøve at få det her bræt til at give mening, og et hint, det er Polybius. Så prøv at se, om I kan finde ud af, hvad det betyder. Og så er vi nået til trin 25, som er det allersidste trin. Her skal man ind på min GitHub for at finde den her repository. Og der er så en masse uploadede filer med en masse langstrængende tekster inde i. Og det er der i dem alle sammen. Så det er nok noget, man skal prøve at lave noget, der kan automatisk forstå, eller først og fremmest skal man prøve at forstå, hvad de her filer, de her tekster her, de hver især betyder, og så på en eller anden måde automatisk kunne danne et eller andet produkt ud af de filer her. Det må de har i hvert fald en sammenhæng, vil jeg sige, og de her, hvis man har en forståelse, så hvad 0 og minus 1 det betyder i Python-kontekst. Det er måske eksempelvis med det sidste i en række, og det første i en række. Så, og de har måske noget til fælles for dem alle sammen. Så ja, og prøv at se, hvad det her måske, om det er fuldstændig tilfældigt, om det faktisk betyder noget, og det gælder sådan set alle filerne, om det tekster er derinde, om det er fuldstændig tilfældigt, eller om det faktisk betyder noget bestemt, hvis man aflæser det i et bestemt format. Så det var de 25 trin. Nu kan vi se, at nu er jeg kommet på Hall of Fame, så den skal jeg selvfølgelig lige have fjernet, fordi at, det er jo snyd, at jeg har 2 kontoer, der står her. Men jeg håber, at det vækker lidt interesse, og jeg håber, at I vil komme ind og prøve og se, om I kan løse dem alle sammen. Nu har jeg gået igennem dem, og så I har set, hvad det lidt har handlet om. Og det er selvfølgelig fair nok, hvis I kan komme hele vejen igennem, men prøv i hvert fald at nå måske den første halvdel. Det synes jeg, det kunne være rigtig imponerende, hvis I kan det. Fordi at selvom det kun er den første halvdel, så bliver det selvfølgelig også sværere. Og alle trinene er svære. De er ikke nemme overhovedet. Man skal være lidt kvik for at kunne løse dem, det er jo klart. Sådan er det jo. Så jeg håber, I vil ind og prøve. Det er fuldstændig gratis, og I kan starte i dag. Det er kvikt.eu. Så bare
Kom ind, log ind og start eventyret. Det er virkelig fedt.